Von Honorfilm geht Spinner. Fidget Spinner. Ei. Endlevel van Holm! Oh, ik ga wel een film spinnen. Ik ben er. Wow! Wie liegt auf den Svennige? Gorbin. Alle Arena und Sinnsüge eher. Nee, der bläser helt vild. Og der er bølger. Karamellerei. Det skal der have øl. Yeah, bolsjer. Flere. To bolsjer var nok 300 gram. Fuck this shit. Det her er ikke et bryggeri. Høj for sang. Ja, det var lige godt gode. Hvad er det? På Hagen. Det her, det er Team Power Tøf. Det blæser her. Det her er vildt. Nej, vildt. Det er vagterne, der står der. Medbragt mad må ikke drikkes. Ud her. Så jeg spiller Pokémon. Bayer. Lukas. En vild forret. En forret. What? Det her det er forret for røgeriet. Er det her en bolsje? Fra en skala fra 1 til 10, så får den 5'er. Længe ventet mad, mad og mere salat. Ad. Bare ja. Vi skal ud og se hjemme legebladet bjerget nu. Wow! Du kan også lære, ikke? Vi skal ud og se klitter. Shit, en fræk bil, man! Vi ankom til det helligdoms klipper. Lige præcis. Vi skal gå 2700 km nu. Ja, yeah. Oh, der er mere vand. Mere vand. Og en stor græsplæne, jeg har slået. Shit!
Damn! Fuck, de er glat. Holy moly! Den er lut! Kom ind! Ej! Det er så farligt! Er det ikke farligt, Lukas? Jo. Godt. What? Et vandfald! Woohoo! Nede i fjættet. Så går vi opad. Wow! Okay. Det skulle være et vandfald her. Men den er ude i vandet nu. Prøv at se det her. Det er en seværdighed. Og det er bare vand.